Så vi bare have lidt underhold. Og jeg ville egentlig have booket Heatwaves, men de var for dyre. Så det bliver Chippendales. Jeg kunne simpelthen ikke få dem. Så derfor så kommer der 2 andre til billige penge, som du måske kender. Jeg ved det ikke, og Maja. We love you! Hold kæft, hvor er det sødt, mand. Så vi må komme her til Anders fucking first. Mit navn er MC Feel the Drill. Det er over DJ Ush. Ja, one sec. We love you! Nå, vi er blevet hyret Marie til at komme med lidt indslag her. Vi vil gerne synge en sang, en af andres yndlingssange, som jeg lavede lidt rap over. Det handler om et liv på kanten. Et liv over hængesbanen. Jeg vil gerne synge med, når omkvædet kommer 3 gange. Skal vi køre den der, eller hvad? Kør svin. Ja. Det var ikke den. Jeg skal lytte godt efter. Det er et specielt nummer til Anders, det her. Det vil være et specielt backtrack fra en af vores homies. Okay. Feel the drill. DJ Ush in the house. Okay. Den her sang vil du tage, og dem der er med med. Jeg vil gerne høre jer sige, giv mig et A. En gang til. Hvad siger det? Ja. Yo, give it up. Yo, og come on. Hans navn er Anders, men de fleste kender ham som A. Det var ham, vi fejrer på hans 30 års fødselsdag. En whiskybælge dreng fra 29, men på trods af næsten stadig aldrig taget i at lyve. For A er lige så god som dagen er lang. Og tager den høje til nord, da han på scenen gik til korsang. Nu svinger han og pegepinden ud på Østerbro, og hjemmeplejen lagt på hylden for en ny generation. Han tørrede røv på herre fru Jensen. Han ville stå i Anders Lund Svendsen. Tør nu og hør mit tand, alle er kommentar. Hey jo, ro på. Han var en kunde til at trylle med en fjerbold, men da han fik en trommestik i hånden, var han helt så. Med 20 snøjer kørte han den store elgestil og kørte land og gik rundt med trommesæt i Peters bil. Den grønne Liverhold tog han med bag til USA. Det første skridt mod at blive stor en dag. Og senere tror jeg sikkert, at jeg bare røvler, men han endte på en bar, hvor de førte bare røv og kobberstøvler. I flere år var Anders Ravbanens alle protester. I dag er han så kendt som Instafestens standmester. Nu er han vinder anno 2011, så det eneste han mangler nu er en tøs. Det får ham til at skælve. Han smører hjemmepleje smiler på og tager på kassen. I sådan tider retter fokus sammen mod byggermassen. En politisk diskussion er han fast på at tage. Argumenterer for fængselsstraf for knap på 1 og 3. Han tørrer røv på herre fru Jensen. Der er stor i Anders Lund Svendsen. Tør nu og hør mit tand, alle er kommentar. Og godmorgen, sidste vers. Anders blev røgfri.
kører på så lang distance løber. Helt til sunde liv lever han ikke med alt det slik han køber. Men kun om få uger giver han som trier blik. Måske de første der kunne sive i drikkedum hverken set. DJ Usse fødte kører vi sjovt i program. Med årene det gjorde ham til en lærer og til en superstar. Og hold nu til Petersborg, Tante, Olga i Randers. Lad os give den op i en kæmpe skål for alle tiders Anders. Tørrede røver på herre fru Jensen. Findes kun i Anders Lund Svendsen. Prøv nu at høre mit kald. Alle kunne tage 30 år indtil at er i tvivl så bare væk. Selvom vi er 80 en dag, så er vi lige ved siden af. Jo, tak skal I have.